Ifølge overleveringen, så skal Juul have malet himlen i mindst et af billederne i Abildgaards serie Pigen fra Andros. Men personligt er jeg ikke i tvivl om, at Juul har malet himlen i alle fire billeder. De er meget mere dynamisk og differentieret malet, end det vi kender fra Abildgaards malerier. For eksempel så udnytter Jens Juul den blegerøde grunderingsfarve, som han lader skinne igennem de øverste lag. Det giver et meget differentieret og mere realistisk udtryk, end det vi normalt ser hos Abildgaard. En karakteristisk ting ved de her billeder, og selvfølgelig også det vi sidder med her, er, at motivet er malet fra baggrunden og fremad. Det vil sige, at himlen er det første, der er malet på, så er de bagerste bygninger malet på, så er de forreste bygninger malet på, og så forgrunden med figurerne til allersidst. Men vi kan også se på røntgenbillederne for eksempel, at der er nogle ting, der har været fastlagt fra starten, nogle små detaljer, som for eksempel ulen i det her billede, som sidder på toppen af taget. Allerede da himlen blev malet, så var den her planlagt, så var det planlagt, at den skulle være der. I modsætning til, hvad vi kender fra andre af Abildgaards billeder, så har han også foretaget forskellige ændringer under udarbejdelsen. Det gælder både til arkitekturen, men også figurerne i forgrunden. For eksempel har figuren til højre haft en blå kappe i første version, men så ændrede Abildgaard til en grøn kappe, ligesom figuren har på i de andre af de fire billeder. Det her billede er malet sent i Abildgaards karriere, og det er interessant at sammenligne det med et af de første, han malede, i hvert fald et af de første, vi kender fra hans hånd, som er billedet af Philoktet, han malede i Rom cirka 30 år tidligere.